go for it. Det sagde jeg noget om de der kicks dengang. Altså, de fylder noget mindre sådan en der tør. Bare kick, men, men, men det er der bare lidt klemt i. Den tilpasser sig jo for i munden, den der. Godt nok, Andreas. Go for it. 100 lapper. Den smiler det der. Go for it. Go for it. Go for it. Kom nu. Kom, det mangler lidt af mig. Jeg skal lukke munden nu, jo. Sådan.